Ja. Se, det der lille skur, det er altså hotel, lydstudie, museum, rodebutik. Og der, hvor jeg sidder regnværsdage, se, hvordan der ser ud. Hvor er der fint, Ingmar. Og så rytteligt. Der får jeg min lur til en sportsudsendelse. Eller lignende. Et billede af jollen. Museum. Nej, hvad er der jo det der for noget? Mystisk noget dernede. Okay. Nej. Simpelthen en pejs, så man kan få varme. Åh, en skræmmebytte. Selvom det ser godt nok slemt ud. Ja. Audacity. Ja, ja. Musikprogram. Jeg vil lige prøve en gang, så der kommer noget ud af det. Mixed up.